Hej alle sammen, damen her, og som I kan se, så er det her Epic Mickey, som jeg lige fik her. Yes, man. Nå, men som I kan se her, så er jeg i gang med at optage min Epic Mickey spil her fra TV til computeren. Og som I kan huske sikkert i den anden video, der kunne jeg nemlig ikke se på den der TV der, fordi at jeg skulle have en direkte forbindelse fra Wii'en til computeren. Men det har jeg så fundet ud af, hvordan man gør nu. Fordi at, som I sikkert husker, så har jeg en idé med, at man skulle have en splitter. Og det har jeg så her. En SCART-stik splitter her. Og den er opbygget på den her måde. Og den her lille fyr her, som I kan se, det er en SCART-stik her. Og så er der de der tre, tre kabler her, som man puttede i før. Og så putter man den ind i den her SCART-stik splitter. Men jamen, lad mig lige vise, hvordan det her fungerer. For det første, så går der fra en kombosite-kabel fra, hvad den hedder, Wii'en, til skærmen her. Og så går den fra, hvad den hedder, selve skærmen her, hvor der er en SCART-stiksudgang her, hen til splitteren her. Og så fra splitteren er der en, hvad den hedder, kombosite-kabel igen, som går hen til computeren. Og så på samme måde, så fungerer det her igen, hvor at, de tre kombosite-kabler, de kommer ind på computeren. Og så bliver den så vist på skærmen igen, og så kan man så optage her nu, med lyder det hele. Så ja, jeg vil bare lige opdatere på det. Og så ja, håber jeg kunne bruge det til noget. Ja, det var så det. Jeg vil bare lige sige god jul til jer, og godt nytår. Og bare peace!